Vi spiller Super Bunny Man, og det har vi snart gjort nogle gange, og det plejer at være super, super sjovt, og vi plejer at grine for sindssygt i de her spil. Så følg med på den her video. Du kan som altid finde dit helt eget Sanneville Family Merch, samt links til videohilsner og LED-lys øverst i videobeskrivelsen. Her finder du også den hemmelige rabatkode til gratis fragt. Hvis du er ny på kanalen, så håber vi også, du vil abonnere. Det er gratis og hjælper os rigtig meget. Og vi skal lige huske at sige, at jeg er den lyserøde, og Malle er den gule. Ej. Ej. Åh! Jeg var lige ved at få den der i nakken, mand. Det var jeg ikke klar over. Nå, okay, men så ved jeg det. Tak. Pas på den der, du. Jeg har sørget for, at den ikke rammer dig. Hvis? Malle? Ej. Malle, ja. Du har lagt det, jeg nej, jeg havde nok ikke kunne komme op, nej. Tak, tak. Åh, ja. En på lampen, kan man sige. Oh my god. Hjælp mig. Så kom med det i hovedet her. Hop. Hop. Tag nu mit hoved. Det kan jeg ikke. Du kan ikke tage det. Kom. Ja, jeg kommer hjælpe dig. Hey, jeg kan... Så hop! Jeg kan ikke for sådan der. Så hiv fat i den, men... Kan jeg tage fat i den der? Åh, oh, det kan jeg! Og så kan jeg slippe, der du op... Nej, ikke det her, vel? Hey, kom nu videre! Sådan der. Kan jeg slippe? Åh, oh, ja! Hej! Kom hen! Okay, det var mig. Jeg kom til at slippe Malle ned i hullet. Nej, nu skal jeg så. Nu skal jeg. Ja, ja. Nej, Malle, du skal altså prøve at være lidt strategisk med, hvordan du gør, ikke? Hvad med dig? Det er mest dig, der. Okay, det var der, du skulle have gjort det, ikke? Okay, men nu skal jeg med. Jeg vil med. Ja, så kom dog. Kom nu, din skildpadde. Okay, vent. Oh! Ej, du er da ikke bedre, mand. Ej, det er svært, det her. Ja, sådan. Malle. Kom. Ej. Du skal også hjælpe. Skal jeg også hjælpe dig? Du står og trapper mig lige i skridtet, mand. Okay, så... Malle! Ja, nu! Træd! Kom nu! Giv slip! Ej! Åh, hvordan kunne du overleve det der? Den sidder lige mellem ørerne, mand! Ej, nå! Ja! Mand! Åh, vi har fundet krystaller! Ej, pas på! Åh, pas på! Går du videre? Altså, går du videre? Du går fast, mand. Nej, jeg skal op efter den gulerod. Du kan sgu da... Åh, så du det? Ja, jeg tager den, mand. Ja. Jeg skal det bare lyde som, at du, det er dig, der har fikset det hele, mand. Det var mig, der fandt ud af det. Sådan. Jeg har den. Jeg har den. Vi har den. Kom nu op. Ja. Ja! Vi fik gulderåden med. Så fik vi 2 point. Var det godt. Kom nu her. Okay. Du skulle have været ude af den. Jeg troede faktisk, at man skulle ned i den vogn der. Jamen det ikke. Jo, men du skal huske at hoppe op. Malle. Nej, nu bliver vi kørt over. Nej, Malle, vi bliver kørt over. Ja. Er det dig, der har styr på det, eller er det mig? Det er mig. Det er mig, der holder fast. Nej, du skal ikke slippe. Du skal ikke slippe. Nej, bliv du til. Jeg holder fast. Ja, sådan der. Hallo, du skulle have mig med. Jamen, du sagde, at du var ikke. Ja, okay. Vi skal herned nu. Men der er garanteret en gulerod heroppe. Tror du ikke, der er en gulerod? Jo. Pas på. Ja. Hallo? Altså, en af jer er nødt til at slippe. Jeg har den! Kan du også komme tilbage? Nej, det kan jeg da så ikke.
Ja! Kom, Nalle. Kom. Vi skal ned her. Jeg skal med i den der vogn. Ja, spørgsmålet er, om vi skal ned i den, eller om vi skal lade være. Ja! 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 Det vil være en god... Okay, Nalle. Du skal gøre dig umage, hvis du skal over her. Det kan lade sig gøre. Hold fast! Jeg holder mig, hvis jeg kan. Ej! Okay. Okay. Du skulle jo ikke bare køre med mig. Jeg vidste det jo ikke. Prøv til den her, den kan du jo ikke bruge. Hallo? Den der... Vi kan jo ikke bruge den til noget. Den første der, så jeg vidste ikke... Jamen far, du kan ikke bare køre alligevel. Du tog chancen. Jeg tog chancen, ja. Det gjorde jeg. Åh, jeg bliver kørt over. Jamen jeg vil godt have den. Hallo, du kører med ben over. Jeg kan ikke bevæge mig. Hjælp, jeg sidder fast! Ej, jeg er lige... Jeg sidder fast! Ja, jeg er død. Jeg sidder fast! Så trill dig ud over, mand. Jeg kan ikke komme ud! Trill ud over, ja. Jeg kan ikke komme ud. Jeg er død. Jeg kan sgu ikke komme ud. Du skulle jo spørge for den sidste gang. Spørge for den sidste gang? Ja, da den sådan ikke kørte. Du skulle jo gå foran. Nå, ja, det kan man jo selvfølgelig. Ej, hvor er du klog, mand. Ved du hvad, det husker vi næste gang. Nej, du skal ikke engang røre den næste gang. Der bliver ingen næste gang. Nej, vi skal da bruge vognen igen. Ja, men det er ikke nogen mennesker, hvor vi... Hvor du skal vente på mig. Ja, du er bare ned. Ja, okay, jeg er nede. Ja, sådan, Malle. Ja, ja. Okay, jeg venter på dig. Nu skal du dø igen. Nej, det skal du heller ikke. Du skal ikke komme ned i det pikke der, vel? Jeg tager men det var sgu da meningen sidst. Ej, ja. Og nu skal du passe på. Malle, du skal passe på nu. Nej! Døde du? Nej, du døde ikke. Men hvordan kan du komme op? Det kan du da ikke. Slip den skide gulerod. Og så triller du ned op fra og griber den op. Okay. Ja, så triller du... Ja. Ah, du skal lige passe på ikke at vælte ned i pikkene. Jo! Sådan, ja. Ja, lidt mere. Nej. Ja, sådan. Yes. Vi er der. Nå, du må ikke køre. Nej, jeg kører ingen steder. Nej. Jeg har den. Hvad er det? Jeg skal lige op i. Hop op i den. Nej, hvad laver du? Oh my god. Hold fast. Vi kører. Nej. Nej. Ej, seriøst. Jeg troede helt klart, at vi havde klaret den der. Bare gæt. Ja. Nej, det er mig, der er Nej, slip min numse. Ej. Stop nu. Ej. Så kan man lære det. Du er så langt fra. Ja, det var en lærestreg. Ej, far. Ja, okay. Ej. Åh, du klarer den. Nej. Nej, jeg røg ned. Du tager den skide på. Jeg tager den skide på. Du dør ikke med pigle. Nej. Ja. Jeg tager den. Kom nu, mand. Dumme gulerod. Ja. Er du klar? Nej. Ja. Ja. Ja, du skal til gulerod. Ej, kom, du kan ikke tage den med din... Kom så. Ja. Du har den ikke, mand. Nej, nu har jeg den. Har jeg den, ikke? Nej, jeg har den ikke. Så tag den dog, kom, mand. Så tag den dog. Jeg har den. Og så skal du ikke dø, vel? Nej, nu dør jeg ikke. Slip nu de krystaller der. Du går fejl ind. Nej. Du gør sådan for mig. Ja, Malle. Sådan der. Du skal ikke røre ved den vogn dernede. Nej. Hold fast i mig. Jamen, det er godt nok. Det er godt nok. Så trækker du mig op. Fordi så står jeg i vej. Så hold fast i gulvåden. Hold fast. Har du fat? Ja, jeg kan jo ikke komme op. Jo, jeg hiver dig. Hiver mig op. Jo. Op i vognen. Det er fint. Ja. Det er fint. Tror du, det går det her? Nej. Ja, sådan der. Nu kører det. Malle, stop. Nu holder du holder fast. Og nu skal vi ikke ned i hullet. Kør. Kom så. Og du holder fast i den gulerod. Ja, jeg har også gulerod. Ja, og jeg holder fast i gulerod, og vi... nu skal vi hjem. Ja. Malle! Seriøst! Ej! Hvordan kan det ske? Oh my god! Nej! Slip dog den vogn, mand! Hvorfor holder du fast i vognen? Hold fast i den!
Hold fast i den! Nej, hold fast i mig! Ja, sådan! Nej! Jeg rammer alle lamperne på vejen, mand! Ja! Vi kom igennem! Wow! Au. Hun blev så forskrækket, som hun væltede herom. Kan man overhovedet se? Hold da. Ja, man kan godt se hende. Oh my god. Ej, nu kan hun simpelthen ikke stå. Vi ødelag. Hun blev så begejstret. Nå. Nå, så må hun... Nå, så må hun ligge ned. Tak, tak. Åh, oh, my god. Hvad? Hvad fanden? Jeg har lige lukket hullet hernede. Okay. Kom, jeg tror, det er en elevator, der er her. Bare du må ikke køre. Nej, nej, kom. Bare, jeg tager fast. Jeg holder ikke engang. Kom nu, kom nu. Jeg holder ikke fast. Ja. Op i vognen med dig. Oh, skal jeg holde? Ja, hold fast i mig. Det kan du sagtens sige. Hold fast i mig. Jeg kan ikke komme op i vognen nu. Ej. Jeg holder den. Vi håber, hvad? Ej! Malle! Nå. Jamen, så kører jeg bare under. Ja, så kører uden mig. Så kommer jeg. Ja. Jeg kører dig ned. Nej, nej, nej. Ja, det klarer den. Oh my god. Ej, hvor godt. Jeg begynder mig ikke. Ja, på grund af nej. Oh, Malle. Vi klarer den, ikke? Vi skal have vognen med her. Ej, lad os se, om vi kan hoppe over. Okay. Slip, slip, slip. Det kan du ikke. Jo, vi skal bare... Ej, det kunne du ikke. Nå, må jeg se. Nå, må jeg lige se, om jeg kan. Jeg tror, det er godt, man kan. Det kan du godt. Men, vil jeg? Nej, ja, ikke uden... Ja. Ah! Oh! Malle, ja, red mig, red mig, red mig. Ja, men, hej. Hold fast. Ja, jeg holder. Holder du? Ja. Okay. Okay, hold fast i mig her. Okay, Manny. Okay. Så. Ja, jeg har dig. Oh my god. Ej. Malle. Hvor? Nå, vi kan godt det her. Vi kan godt det her, ja. Vi kan godt uden vogn. Vi kan uden en vogn. Er du klar? Så gør jeg det. Ja, jeg er over. Ja, vi er over. Jamen, skal vi bruge en vogn nu? Det vil vi så. Nej, det behøver vi ikke engang. Ja, hallo? Der, det er vognen der. Hey, hvad laver du med mig? Bare, man skal den der vej. Nå, jeg tror, der er vi skal herover. Tror du det? Ja, prøv at se. Tror du nej, du skal da ikke derover. Tror du det? Nej. Nej, det tror jeg ikke. Kom nu, Nina. Nej, der er guldråden. Ja, der er guldråden. Ja, der sagde jeg jo. Skynd dig. Ja, pas på ikke at skubbe den ned. Ja, har du den? Ja, mand. Oh my god. Hold fast i mig, far, så kan vi lave den. Oh my god, hvad gør jeg? Hvad skal jeg gøre med det? Okay, Manny. Jeg er nødt til... Kan jeg kaste guldrådet? Hop over i vognen. Nej, hvis du kommer herover, så tager jeg fat i dig. Jeg tager fat i guldråden. Ja! Nej! Oh my god, vi skal ikke have den guldråd, det gider vi ikke. Wow. Skub den! Skub den! Bare se en anden tode. Nej, hvad laver du? Så bliver vi bare masterkugle bagefter. En total Indiana Jones kugle der. Malle holder fast i vognen. Åh, det er godt. Okay, ikke så fast. Okay. Nej. Nej. Ja, tak. Okay, nu er det bare mig. Malle, du kan da ikke komme over det her, kan du? Det kunne du ikke. Nej. Du holder fast. Nej, du holder fast. Slip mig. Nej, ikke slip mig. Ja. Nej, vi røg ud af vognen. Okay, vi kan jo godt det her. Ja, det kan vi godt. Nej. Kom nu. Malle. Okay. Jeg sparker over. Ja. Fedt, mand. Okay. Jeg er videre. Skal du lige vente, mand. Jeg samler guldåen op, mens du kommer videre her. Jeg håber, du kommer videre, så. Det gjorde jeg. Det var godt. Skal jeg tage guldåen? Ja. Du skal ikke dø. Ah! Ikke dø. Nej, rolig. Jeg får sgu da et chok. Så du kan godt snakke for dårligt nerver. Hvordan gør jeg det her? Bare hop tilbage. Sådan der. Oh my god. Far! Jeg hjælper dig lige. Nej. Jeg har den. Jeg kommer over til dig. Nej, jeg står stak. Jeg er stak. Okay, bare hop. Ja. Godt. Sådan. Du kan ikke engang komme derover. Ej, hvad? Hvad kan jeg? Jeg sparker lige den her væk. Tag guldråden. Okay, så giv mig den. Malle. Giv mig den. Det er virkelig ikke så nemt. Så giv mig guldråden. Så tag den dog.
Så vi der flet på den. Ja, den er der. Værsgo. Ja. Yeah. Jeg kommer over til dig. Hop. Ej, den ligger... Den ligger utroligt dårligt, den der. Okay. Kom så. Nu kan vi godt prøve. Malle, skal jeg lige lave et prøvehop her? Nej, du skal jo op på den der røde i. Far, nej. Det gjorde du fandme ikke. Jo, det gjorde jeg vist. Fuck dig, far. Ej, far. Fanden der også, mand. Du, jeg sagde, at du skulle bruge den røde knap, og så, ja. Og så blev du mest dumme, mand. Og så bruger du den ikke engang. Jeg tog på min gamle dår. Hald nu fast i kuglen. Nej, Malle. Jo, jeg ved det. Okay. Okay, slip mig for fanden. Slip mig, vi skal holde fast i vognen. Ja! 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 Okay, okay. Okay. Kan du finde ud af det nu? Jeg behøver ikke den dumme knap. Ej, jeg blev skudt i røven, Malle. Ej, jeg døde simpelthen. Ej! Du skal ikke slå mig med, Hjelp. Ej. Ej. Okay. Det var så dumt. Jeg vidste jo ikke, at der var en der. Fuck dig, far. Ej. Jo, du vidste. Du havde bare ikke lige tænkt over det. Jeg kunne ikke huske det, vel? Du siger, vi godt kan komme over okay, her. Okay, far, jeg skubber. Jeg sparker dig lige. Ja, så okay. Spark mig. Okay, så... Okay, far, du ligger jo stille, mand. Så, far. Far. Okay, ja. Far. Nej! Nej, hvad laver du? Det var det dårligste spark nogensinde. Du holder fast i vognen? Ja, sgu da. Godt. Wow. Ja. Ej. Ja. Ja. Ud. Kom, vi skal. Nej. Tror ikke vi. Nej. Nå ja, vi skal herned, ja. Det er rigtigt. Så. Malle, den der skal vi ikke. Nej, du skal ikke slå mig ihjel, mand. Hvis jeg sagde, my dad. Ja! Ja! Vi klarer den, Malle! Ja, du var. Okay. Nå, Malle, det er det sidste runde, så nu gør vi os umage. Ej, ja. Siger jeg? Hvad mener du? Hold fast! Oh. Oh my. Hold da op, det er jo der benkræfter, der vinder. Hvordan kommer vi igennem her, Malle? Er det sådan her? Nej, jeg kan ikke fandme mig rundt! Hallo, du skal ikke holde fast. Så, pas på, der er nogle pigge. Sådan. Dem har jeg. Bare pas på, der er en pig her. Vil du hjælpe mig? Ja. Eller, ja, det ved jeg ikke. Kan jeg gøre noget her? Okay, baglæns. Nej, ja, jo. Jeg kom op. Jeg har klaret pigene for. Min dumme kanin. Ja, undskyld. Jeg sidder altså fast nu. Hvordan kan du skyde mig ned i jorden? Hvorfor giver du mig skyld? Du kan ikke bare sige... Seriøst, prøv at se. Ja, det var sgu da ikke mig. Nå, vi er nødt til at gøre sådan her. Jeg hænger fast i jorden. Okay. Malle har sparket mig helt ned. Jeg skal prøve at ikke mig. Hver gang du dør. Det var dig, der sparkede. Nej, det var... Lad os gøre os umage nu. Det var faktisk ikke meningen, jeg skulle. Det var bare meningen, jeg skulle. Jeg døde også. Hjælp mig lige op. Ja, men så skal du da heller ikke... det var ikke... Jeg troede, jeg havde fat i dine ører. Der er nogen vand i mine numse. Ja, jeg tager fat i dine numse. Rul nu ned til mig. Jeg ruller ned til dig. Okay. Skal jeg give slip? Nej. Ej, det var virkelig et dårligt redningsforsøg, det der. Slip for filan. Okay. Ja, du er død, Malle. Så. Ej, Malle, jeg hænger fast i den her. Ej! Hop nu bare ned. Hej fast. Ja! Sådan. Nej. Kan du ikke finde ud af noget? Nej, det kan jeg nok ikke. Ja! Det er meget nemt. Hvorfor klarede du så ikke? Ej, hvor drækkeligt, mand! Okay. Hvordan kan mit blod svæve i luften? Skal jeg? Ja.
Ej, du greb den i luften. Åh, oh, det var sejt. Det var meget sejt. Malle, vi skal igennem den her bane. Ja, ja, jeg brøver mit værste, men det er helt sådan, mand. Det er den sidste bane, vi skal igennem i dag. Okay. Pas på. Nej, jeg kan godt se den ikke. Der er den der pik der. Ej! Jeg greb den med mine ben! Ja. Hvad skulle jeg have lavet en trappe til? Jeg kan sgu da ikke. Okay. Oh my god. Pas på, der er også en der. Jeg kan godt se den. Yes! Jeg har ryddet vejen. Mange tak. Og hvad sker der nu her, Malle? Oh my god. Pas på. Vi skal virkelig hoppe langt her, du. Fanny. Vent lidt. Jeg skyder dig. Nej, du skal ikke skyde mig. Nej, du skal ikke skyde mig. Vent lidt. Hvad laver du? Malle, så kan du komme videre derfra? Okay, lad mig lade. Nej, Aaron. Ej, stop nu. Jeg prøver, men du tager jo i vej. Nej, jo! Det er ikke meningen, vi skyder. Jo, det er det da. Er det ikke? Jo, hop ned. Jo, okay. Du skal herned. Ej, hvor godt. Fedt, mand. Fedt. Nej. Skynd dig. Nej. Jeg vil med dig. Mal. Nej. Okay, far. Vi triller. Jeg må fat i dig. Ej, jeg er død, Malle. Ej, Jesus. Nå, vi skal have den vogn der. Det vidste vi jo ikke. Hvad laver du, mand? Jeg skal hoppe. Ej, den er jo sindssygt svær, den her. Oh my god. Skal gøre fast i den, så kommer jeg ud bedre. Så, jeg rytter vejen her. Ej. Yes. Så du det? Du var godt nok tæt på. Du skal komme her, og så skal du sparke mig over her. Ja, jeg skal bare lige... Åh, far! Åh, det var heldigt. Malle, du gør det ikke igen, Malle. Sådan, ja. Kan du sparke mig over her? Yes. Nej, jeg prøver at springe over. Ja! Det kunne du godt. Ej, kom her. Jeg har den. Okay, far. Malle. Jeg er ikke rørt, den der. Malle, du skal holde fast i mig, og så skal vi ned i den vogn der. Ja. Hold fast. Ja. Vi kan ikke holde fast i den. Nej, det ved jeg godt. Vi holder ikke fast i vognen, men jeg prøver at styre os. Ja! Ja! Vi er ude! Pas på. Kan du godt hoppe med den der guldrød? Det var tæt på. Ja, det tror jeg godt, jeg kan. Hallo, det er lige meget med den. Og vi får der endnu en. Jeg fjerner den lige. Pas lige på, for der er så også pigge, du. Jeg har fjernet den, far. Det var godt. Det er altså virkelig svært at hoppe med den her gulerod. Så. Okay, hop. Du kan bare trille over. Ja. Vi skal trille op. Det kan vi ikke. Jo, det kan vi. Ja. Malle, vi videre. Ja. Vi klarer det. Vi fik 2 point. Ja, det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, hvordan man kan gøre det på 48 sekunder. Ej, hvor var det gode, mand. Nå, vi spiller videre fra bane 25 næste gang. Vi spiller det her spil. Tak fordi I så med. Husk at abonnere, husk at like videoen, og husk at smide en kommentar også. Vi ses. Hej.